Jeg er jo i beredskab. Du er beredskab lige frem. Det skal beskyttes. Er det fristende. Nej, og så render du. Så gider jeg ikke at skyde efter dig. Det er Jesus Krist, mand! Humle! For... For helvede, humle, din spade. For satan, mand. Hvorfor tager du alle kisten her? Hallo? Humle vil tage livet af dig. Ja, det så godt, men noget det ikke. Det er også... Hvad laver hun? Humle, din fucking idiot! Kom skær. Men jeg kan gå den rigtig over. Ej, for helvede. Det er et hyggeligt Hvad sker der inde hos Julie nu? Han gjorde det igen. Jeg synes, det er jo et velfortjent. Men han kommer så ned herfra igen. Jeg tog rigtig... Så kan et hold hernede. Det er bots. Det er et hold. Det er ikke alle, der falder bare ned. Ja, røg han ikke ned i luften? Det var da få en screamer. Jeg skulle lige ind foran.